Jeg hedder Christian, og jeg er kategorichef i Alcel Danmark. Alcel er en grossistvirksomhed, og vi leverer fuld service til vores kunder. Vi er til VVS, vi er til byggeri, vi er til industri. Jeg hedder Jesper Schønning, og Key Account Manager i vores Vind-team. Jeres produktpalette passer rigtig godt ind i vores logistikløsninger og er med til at optimere forretningen hos vores vindkunder. Den måde, vi tænker på sammen, har gjort det succesfuldt, fordi I kan se vores behov, og vi kan udnytte de fordele, I har som en specialistvirksomhed inden for det her. Og det, vi har brug for, det er en leverandør, som kan falde ind i det spil. Vi snakker gerne om, at når vi opretter nye leverandører, så skal vores leverandører gerne, man kan sige, ledningerne med os skal passe. Og der falder Antalis rigtig godt ind i det her setup, fordi I tænker på samme måde, som vi gør. De mest mærkbare resultater er den måde, vi har fået, man kan sige, sammenhængen kørt igennem vores system på, og fået kørt ud til vores kunder. På den lange bane er jeg sikker på, at I er her stadigvæk, fordi I spiller ind, som I gør. Jeg vil føle mig tryg ved at anbefale Antalis til andre virksomheder, fordi jeg ser som en kompetent udbyder og leverandør af produkter og services, og I har et godt back-office, der er god til at følge op. Man får den hjælp, man har brug for. Nej, det er sgu... I bund og grund så er jeg jo faktisk tilfreds. Ja.